Cockpittet byder alle velkommen ombord. For at sikre, at vi kommer afsted til tiden, bedes du gå gennem kabinen og til dit sæde så hurtigt som muligt. En hurtig påmindelse. Hvis du har valgt prioriteret boarding i dag, kan du placere din kabinetaske i skabene for oven. Du bedes stille dig ud i siden af gangen, mens du anbringer din taske, således at passagerer kan komme forbi. Vi er glade for at kunne byde dig velkommen ombord i dag, og tak fordi du flyver med Ryanair.